Sidste gang, der kiggede vi på de fysiske udfordringer. Den her gang, der skal det handle om de mentale udfordringer i videospil. Dem, som sætter gang i de små grå. Dem, som vi til daglig bare kalder for puzzles. Mit navn, det er Martin Hovland. Velkommen til episode 9 af videospillets virkemidler. Founders. There are Avery and Two sigils. These are a little different, though. Yeah, they got those star patterns on them. They turn, but which way? Whoa. Mens de fysiske udfordringer tester spillerens reaktionsevne og præcision, så tester de mentale udfordringer spillerens evne til at tænke. Her handler det ikke om at gøre noget og gøre noget hurtigt. I stedet så skal vi først og fremmest tænke over, hvad vi skal gøre. Look at these stars. They're just like the ones on the Avery and Two sigils in the other room. Hvis man skal stille det sådan lidt analytisk op, så kan man sige, at de fysiske udfordringer, de skaber identifikation med hovedpersonens ydre, mens de mentale udfordringer, de skaber identifikation med hovedpersonens indre. Voilà. Spilleren overtager simpelthen hovedpersonens hjerne, hovedpersonens overvejelser, Mr. Holmes, I'm over here. Come on. Og hovedpersonens grublerier. Den slags mentale udfordringer, dem finder vi især i adventurespil og rollespil eller RPG-spil. Man kalder dem også for puzzles, det engelske ord for puslespil. Vi skal ligesom forestille os, at vi skal lægge et puslespil ved at finde de rigtige brikker og kombinere dem på den rigtige måde, så motivet det står klart for os til sidst. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Lidt på samme måde er det også, når vi skal løse puzzles i et videospil. For overblikkets skyld, så kan vi inddele de her puzzles i tre forskellige typer, alt efter hvordan vi skal håndtere dem og løse dem, eller slet og ret, hvordan de udfordrer os mentalt. Don't try to escape or anything. Walt will chew you to bits. Okay, Walt. I'll be back to relieve you at 11. Den første type puzzle er fokuseret på objekter, som du finder og skal bruge på den ene eller den anden måde. Disse puzzles er enormt konkrete, og som regel er der kun én måde at løse dem på. Ofte starter den her form for objektbaseret puzzle med, at vi skal finde objekterne ved at udforske og undersøge spilverdenen. Det vil sige, vi skal åbne skabsdøre, vi skal åbne skuffer, vi skal undersøge inventaret møjsommeligt for at finde frem til de vigtige ting og sager. Det kunne for eksempel være håndskrevne noter med hints til, hvad vi skal gøre for at komme videre i spillet, men ofte så er det lidt mere kompliceret. Watch me flip it right into my pocket. They don't call me the bone master for nothing. Vi skal finde frem til objekter, som vi samler op og tager med os, og som vi så senere skal kombinere med andre objekter, sådan så vi kan komme videre. Here, doggy doggy. Here, boy. Det kunne være noget så simpelt som at sætte batterier i en tom lommelygte, sådan så vi kan gå ned i den mørke kælder. Det kan også være et særligt objekt, som vi skal overdrage til en anden karakter i spillet, sådan så vedkommende vil hjælpe os videre. You found the tools. Sweet. You can sit at my desk and fix your camera. Uanset hvad, så kan man se de her objekter som en form for symbolsk nøgle, der åbner op for næste del af spillet, for det næste puzzle. Vores opgave, det er at finde frem til det her nøgleobjekt og finde ud af, hvordan det skal bruges. So? I can't fix this thing. Den anden type puzzle fokuserer primært på hovedpersonens evner, uden at der er objekter indblandet. Det kan for eksempel være, at vi skal kommunikere med en anden karakter, og ved at agere på en særlig måde, så kan man få den anden til at gøre noget eller give os noget.
Where's the rest of your squad? We tried to double back to the beacon, but we walked into an ambush. I don't think any of the others... I think I'm the only one left. Det kan være en særlig replik, der skal leveres. This isn't your fault, Williams. You couldn't have done anything to save them. Det kan også være, at man skal overtage det eller ligefrem true sig til en reaktion. You sold the drugs to Cornell Tyree and Tyrone Lamont. Oh, I sell fried steaks and black eyed peas. I nogle detektivspil skal man afhøre folk, for her igen man låse op for nye dialogmuligheder. You're lying, Fleetwood. We know that you supplied them. I don't know nothing about no drugs. All I do is my tan hair flipping burgers. Can you prove any different? En anden puzzle-agtig evne, som man også kan bruge i visse actionspil, det er evnen til at snige sig afsted. Hvis du for eksempel står over for at skulle snige dig fuldstændig uset igennem et område fyldt med skarpt bevæbnede modstandere, som ikke må opdage dig. For at løse sådan et puzzle, så handler det først og fremmest om at aflure fjendernes og eventuelle projektørlys bevægelsesmønster, sådan så du kan snige dig afsted fra skygge til skygge. Because when a rat bites you, it poisons your blood. You get boils all over, and everyone around you can get it and die too. That's why it's called the button. That noise? I think it came from over there. What was that noise? Når du først har lagt ruten og fået styr på timingen, så er det faktisk ret lige til at udføre selve snigeriet. Denne form for taktisk tænkning, den finder vi også i flere strategispil. For eksempel i de såkaldte Tower Defense-spil. Her skal du som en anden herrefører udvælge og placere forsvarsværen op langs en specifik rute i spilverdenen. Og når fjenden så angriber, så skal du overveje, hvordan du bedst udvikler disse baser, som du har placeret. Selve de actionfyldte kampe, dem deltager du til gengæld ikke i. I den sidste type puzzle, der er nøglen ikke et objekt eller hovedpersonens evner, men derimod spillerens evne til at tænke og huske. Her finder vi den form for hovedbrud og gåder, som også kan indgå i diverse IQ-tests, det vil sige alt fra matematik over kombinatorik til kryptologi osv. Det er puzzles, der dybest set er helt løsrevet fra videospillets karakterer, fra videospillets objekter og spilverden, og som sagtens kan stå alene eller overføres til et helt andet spil eller til et helt andet medie. Look, a metal box. Det kan for eksempel være noget med at udregne den rigtige tastekombination på en eller anden maskine. The lock on this box is rather sophisticated. Det kan være, at du skal vinde et spil kryds og bolle mod en modstander for at komme videre. Det kunne også være et godt gammeldags memory-spil, for eksempel udformet sådan, så man skal aflytte tonerne i et stykke musik og selv spille det på et klaver i spillet. En anden hovedbrudsklassiker, det er at finde vej igennem en labyrint. For eksempel hvis spilverdenen er udformet som en labyrint. Og selvom alle de her eksempler tilsyneladende kunne involvere objekter og karakterer og områder i et helt specifikt spil, ja, så er konteksten ret ligegyldigt. Og nok så vigtigt, det er spillerens evne til at tænke logisk og huske, som bliver testet. Hovedparten af de store mainstream-spil, de såkaldte AAA-spil, mixer de her mentale udfordringer med de fysiske udfordringer i forskellige grader. Det skaber en mærkbar variation i gameplayet, og det appellerer jo også til et meget bredt publikum, fordi der er lidt for enhver smag. Det er jo meget smart, når man kaster et tocifret millionbeløb ind i spiludviklingen. For os spillere, så giver det mulighed for, at vi kan leve os ind i spillet på forskellige måder. Vi trigges både fysisk og mentalt, så vi kan identificere os helt med hovedpersonen og investere os i spilverdenen. På et mere analytisk plan, så kan vi bruge de her fysiske udfordringer og de mentale udfordringer til at åbne for en karakteristik af vores hovedperson og hans eller hendes fysiske rejse gennem spilverdenen og hans eller hendes mentale eller personlige udvikling undervejs. Med andre ord, udfordringerne åbner mulighed for, at vi kan analysere hovedpersonen via de indbyggede spilmekanismer.
Og de der spilmekanismer, dem vender vi trygt tilbage til senere i videospillets virkemidler. I næste episode, der skal det dog handle om noget lidt andet. Vi skal kigge nærmere på den måde, som spilverden bliver fremvist på i henholdsvis 2D og 3D. Det er i episode 10 af videospillets virkemidler. Mit navn, det er stadig Martin Hovland. Og husk, hvis du vil være klogere på det der med at analysere videospil, så er hele serien her baseret på min bog, der slet og ret hedder Gameplay. Tak fordi du kiggede med, og tak for i dag.